ladies. Yeah. Pranks. Kattevideoer. Makeup tips. Fashion. Jeg præsenterer Channel Kumbo. Hvad siger du så, Marianne? Channel Kronborg? Det æder mig med et langt navn. Okay, Albert, send dine veninder ud herfra. Kom her. I kommer bare på tavlen, så er der pølsehorn og bilvask, ikke? Og hvad gik det så ud på? Det er en præsentation af min YouTube-kanal. YouTube-kanal? Ja. Jeg laver videoer, uploader dem, bliver en stjerne, bliver et ikon, bliver en helt. En, der får folk til at leve det liv, de drømmer om. Du vil være en stjerne? YouTube-stjerne. Der gør folk glade. Det er din plan. Det er et mål. Opgaven gik ud på, at du skulle lave en plan. Jeg har da lige lavet en plan. Jeg har lavet fremlæggelse og... Nej, du valgte at klone dig igennem. Hvad er der nu i vejen med at være klovn? Alle elsker en god klovn. Det er ikke et rigtigt arbejde. Det tror jeg, der er rigtig mange professionelle klovn, der er uenige i. Opgaven gik ud på, at du skulle komme med et realistisk bud på en uddannelsesplan, der giver dig stor jobsikkerhed. Hvem siger, at uddannelse sikrer job? Ja, det gør statistikkerne. Hvad skal vi bruge det til? Du siger selv, at verden ændrer sig hele tiden, og vi risikerer, at vores arbejde bliver overtaget af robotter. Ja. Og så vidt jeg ved, så er der allerede blevet lavet en doktorrobot. Så klovnskolen er måske den mest sikre uddannelse overhovedet.